Rigtig hjertelig velkommen her til den store Bonerød. Okay. Så der er cirka 2.000 mod den tager næste år. Det var da noget af en markant udmelding. Det var lidt mere markant end det, jeg plejer at melde ud. Hold din kæft. Men det sen næsten nu er jeg helt ved, men jeg bruger har været opsnusset i det så viser sig lidt slukken jeg har så der er for næsten og næsten armod jeg ikke ved ret havn men det jeg egentlig godt vil komme ind på nu det er at sige okay. Undskyld. Lad os nu sige at Danmark har kapituleret. Så jeg spekulerer på at give videre, om jeg er en af dem. Får en sejt over. Næsten nu er den uslig alveg Trondheim. Det Trondheim. Jeg fandt den her bog, der hedder De Hellige. Det er nok april, det var som 7. april. Jeg fandt den her. Nu sidder jeg med en lille bog af læber. Den faldt jeg på en hylde i går. Der er Claus Richter, fordi nu er det sådan lidt fremstød for ham også. Er du blandt de 2.000? Idioter! Er du blandt de 2.000 mennesker, der evner at tænke fornuftigt? Det er rigtigt, jeg er et offer. Jeg var et offer. Jeg var et offer for misbrugere. Jeg var et offer for folk, som misbrugte min godhed. Som misbrugte det lys, jeg havde i mig. Som misbrugte det lys, jeg havde i mig. Som misbrugte det gode, jeg ville. Og det vil sige, de er misbrugere. Og når vi kommer tilbage til video 693, der siger jeg jo, at Danmark er ikke et forbrugssamfund. Det er et misbrugssamfund. Og den her video er en forestillelse af 693. Så kan jeg jo kun sige, at jeg har været igennem rigtig mange år, hvor jeg faktisk har misbrugt. Hvad helvede er meningen? Og hvor folk faktisk ikke har bakket op. Der har faktisk aldrig været den store opbakning til hele mit arbejde siden 2003. Der har til gengæld været meget modarbejdelse, og der har været rigtig meget mørke og dårlig samvittighed og fusk og alle mulige ting. Det, som hører under ikke at tænke klart, det, som hører under at høre til de dumme, har der været rigtig meget af. Fordi hvis folk havde gjort måske nogle overvejelser og begyndt at bare lytte lidt og prøve at sætte sig lidt ind i, hvad er det egentlig, der er blevet meldt ud, og hvad er det, der bliver sagt på gang. Netop, at det ikke er undertegnet her, der er den vigtige, men de budskaber, der kommer. Så skæbnesvanger interview, der faktisk går ned og beskriver præcis, hvad det er, der foregår. Det er Sundhedsstyrelsen, det er Kræftens Bekæmpelse, det er det hele, der bliver lagt op på disken. Alt er transparent der. Vi taler en af 4 naturligvis helt om at det opfang af et brugmøntyper og lagmos og singelårstidende og singelambart er tid så sagde og det er noget rigtigt børnehave øvle B. Det er det virkelig. Og det er det triste det tragikomisk faktisk fordi og det er det triste det tragikomisk faktisk fordi og det er det triste det tragikomisk faktisk fordi. Ja. Spændende er det. Det er faktisk rigtig spændende. Det sorte hul jeg kravlede ned i. Ja. Det skal lige siges, jeg har været igennem rigtig mange, og nu sidder der nogen derude og siger, det var også der fik vi ramt på og sådan noget. Nej, det gjorde I faktisk ikke. Fordi det der skete, det var, som jeg sagde, at i 2010 begyndte jeg at lægge mærke til, at der er nogen, der faktisk mere arbejdede, end de medarbejdede. Altså de modarbejdede, end de medarbejdede, kan man sige. Sagen og det, jeg står for. Så jeg aldrig rigtig har bakket op. Jeg er ikke rigtig bekvemmelighed. Sådan er gulvet, jeg gik lægt. Jeg går ind i en blæt, så slips i lorten. Der er været lips i lorten, så i en blæt. Så det lips, så jeg må vise mig, at man måske hænder med, hvis der er noget. Men i 2011 begyndte jeg at lægge mærke til, at nogle personer begyndte at henvende sig, og jeg blev draget ind i nogle ting, sådan, hvor jeg blev draget ind i det her. Hvor er du dum, mand. Og det ene er, hvor man hele tiden prøvede at nedbryde mig på en eller anden måde. Jeg tror nok, at mit udtryk det er lidt for specielt. Jeg havde lyst til at kommunikere med, for jeg kunne mærke, at det var en
totalt kaotisk energi, nervøs energi og alt muligt, der var i den anden ende af telefonen og sådan noget. Så det afviste jeg ligesom. Ja. Så i 2012 blev viklet ind i noget, som... Vi gider sgu da ikke høre på jeres forpulede digtsamlinger! Det hele drejede sig om, var særligt spændende, som, altså, der var også den her kaotiske, nervøse energi, som jeg afviste i 2011, og så videre. Så begyndte tingene at hænge sammen, og hvorfor min intuition advarede mig alle de her ting. Ja. Men jeg trådte faktisk ud der af det projekt, fordi jeg kunne mærke på et tidspunkt, det kørte ingen vejen. Men jeg havde sagt, nu vil jeg ikke mere. Der advarede jeg faktisk nogle andre mennesker, sagde det her. Der er et eller andet helt galt her. Der er et eller andet helt galt. Manipuleret allerede. Så, og så var der kun én ting at gøre, og det var ja, det om med alle midler, kører ham fuldstændig og søger at isolere ham, og på alle mulige måder svært at gøre det. Og det, altså, det er jeg faktisk ikke ked af, det er jeg faktisk rigtig glad for, så tak derude, tak for det. Tak for jer, der har medvirket til det, og tak for jer, der hoppede på den vogn, fordi dermed fik jeg klarhed om, hvem jeg kan stole på. Så der er gået 5 år nu. Tværtimod. Jeg ser, at jeg snart jeg stiger op i helvede, hvis hun hjemme læser den efter, og som hun sagde. Hold kæft! Idioter! Og vi skal stille op i en stor rundkreds. På ting i forhold til nogle andre planer end der, hvor videnskabsfolkene generelt kigger på dem. Fordi de er jo låst fast af at kigge på bestemte måder, men jeg kan jo tillade mig at kigge på det i forhold til bevidsthed. Og på andre planer og udtrykke det, fordi jeg ikke er låst fast af nogle... Ja... I den snow i også forbinder am læser så hvor findes der men og enten i som et tysk eller meget magt. Rein! Achtung! Achtung! Er det noget, du har spist? Har du tænkt på at ringe til skadedyrsbekæmpelsen?